Dette smarte Olipet Tech Color er et silikonehalsbånd, der effektivt modvirker angreb fra flåter, lopper og andre ubudne gæster. Halsbåndet det er vandtæt, miljøvenligt og så er det med naturlige ingredienser. Det er justerbart med en langvarig effekt, der varer op til 8 måneder, giver Olipets flot halsbånd dig og din hund ro i sindet hele sæsonen. Vi ses på kartonshoppen.